Lad os se, hvad der gemmer sig bag dagens love. Vi er efterhånden nået rigtig langt med vores julekalender, og jeg har anbefalet en lang række meget forskellige favoritter. Men heldigvis så har jeg masser af favoritter endnu, og derfor har jeg også en, jeg vil dele med jer i dag. Og i dag, der skal det handle om mit favoritslik. Selvfølgelig skal man have slik. Det er jul. Jul uden slik, det er sådan lidt kedeligt. Altså selvom det selvfølgelig ikke er særlig fromt at interessere sig for slik, så tror jeg, de fleste alligevel vil erkende, at noget skal der altså til. Og nu sidder vi her i det her gamle historiske lokale. Og hvad er mere nærliggende end at fremhæve det her fantastiske produkt? Lakridspiber. De har eksisteret i 1000 år, så vidt jeg husker. Ej, nu har jeg ikke lige læst op på historien for nylig, men jeg mener, det er 1000 år, man har lavet de her lakridspiber. Jeg tror, det er de gamle egypter, der oprindeligt fandt på dem. Og de smager umanerligt godt. Når jeg alligevel har et lille forbehold her, så er det fordi rigtig mange mennesker, de spiser dem helt forkert. De glemmer et væsentligt faktum, og det er, at lakridspiber, når de lige bliver taget ud af æsken, så er de simpelthen for friske og for bløde, og det er slet ikke sådan, de skal smage. Så det første, man gør, når man får sådan en æske her, som jeg fik i går, det er at tage folien af. Væk med den hurtigst muligt. Luk den op. I virkeligheden så burde man også smide de her stykker pergament, mellemlægspapir, væk, så de får noget luft, så de bliver iltet. Og sådan skal de gerne ligge i en 4-5 uger, så er de ved at være rigtig, rigtig gode. Så jeg kunne godt demonstrere nu, at jeg er glad for de her lakridspiber og spise en af dem. Men det vil jeg simpelthen lade være med, fordi de skal altså lige ligge lidt. Så bliver de gode. Så de her, de er klar en gang i januar måned, og det vil jeg glæde mig til. Den her gang, der vil jeg ikke opfordre jer til at dele noget med os på Facebook eller andre steder. Spis det slik, I holder af. Glædelig jul. Skal jeg have en? Nej, jeg gemmer dem. De skal ligge og blive rigtig gode, de her. Ja, jeg gemmer dem.